Har du også siddet derhjemme og undret dig over, hvor vennerne blev af? Jeg er forsker i venskab, og jeg har undersøgt en masse litteratur for at undersøge, hvad venskab er og hvad det kan. Og så har jeg også prøvet at føle mig ensom. Det skete på et tidspunkt, hvor jeg havde alt det romantiske B-film fortæller os er vigtigt. En partner, børn, arbejde og et realkreditlån. Jeg var altså ikke alene, men jeg følte en stor vennesult. Og det fik mig til at tænke på, om kernefamilien i sig selv er en opskrift på et lykkeligt liv. Der er en bølge af forfattere, herunder Shulamith Firestone og Sophie Lewis, der beskriver kernefamilien som en undertrykkende institution, der helt bør afskaffes. Det er måske en lidt ekstrem holdning, men generelt er litteraturen faktisk fyldt med beskrivelser af venskab, der sætter spørgsmålstegn ved den måde, vi lever på. For eksempel beskriver den franske forfatter Edouard Louis i værket Forvandlingens metode fra 2021, hvordan hans venskab med pigen Elena vender fuldstændig op og ned på hans verdenssyn og hjælper ham med at gøre op med sin baggrund. Det fik mig til at tænke på, om vennesult måske i virkeligheden handler om mere og andet, end hvor mange mennesker man kan invitere til sin fødselsdag eller babyshower. For venskaber er mere end bare selskab. Venskaber kan udvide din horisont og dine perspektiver på tilværelsen. Jeg har skrevet et essay om, hvad litteraturen har lært mig om venskaber, og hvad jeg selv gjorde for at stille min egen vennesult. Du kan læse eller lytte til essayet på videnskab.dk.